Hvad så, tegnefilmstosser? Her er det Tuni, der sender ud. Jeg har haft travlt med at teste mig selv i den her quiz, der minder om en anden, jeg tog mig et stykke tid siden. Men den her er rigtig cool, for den handler om Cartoon Network-serierne. Og når du er færdig, vil den vise, hvor stor en superfan du er. Har vi en fan? Selvfølgelig, Robin. Har du ikke set den lille plakat her? Men allerførst, lad os finde et godt profilbillede. Et billede? Åh, mand, jeg bliver nødt til at finde et godt et. Og enten vil du ikke kunne lide nogen som Gumball med hans klassebillede. Og jeg forstår, hvorfor. Ah! Eller også elsker du dem alle sammen. Wow, se lige den der. Wow, så lige den der. Den der er bare for sej. Okay, jeg vælger det her. Og lad os så begynde. Første spørgsmål. Vil du være superfan? Sikke et spørgsmål. Jamen ja, meget gerne. Okay, Cyborg har svaret for mig. Hvad er den længste seriemaraton, du har set? Okay, piger. Sengetid. Altså, jeg har aldrig talt episoderne, men det var ligesom, da Rigby og Mordecai så hele Laser Hunter-serien i ét hug, bare for at undgå at blive rykket i stykker af Benson. Gutter, I gjorde det! I har lige set 168 timer af laserhjerne! 168? Jeg tror, jeg har set flere end det. Jeg så hele Adventure Time i ét ryg, to gange i træk. Whoa! Hvilken episode vil du gerne være med i? Altså, jeg har rent faktisk været med i en episode af Steven Universe. Kan du ikke huske det? Lalalal. Ja, den optræden var måske en smule snyd. Men altså, det er ikke et nemt valg. Men jeg ville rigtig gerne være med i den episode, hvor Leslie laver Gumball op til superhelt. Den hedder Tegneserien. Det er fantastisk! Og tage med dem på deres aften-eventyr. Men altså, jeg håber, de forbedrer deres bat-signal. Lol. Hvilken karakter har altid en gul fugl på hovedet? Det bærer let. Det er Kelsey fra Bækkens Børn. Jeg kan da sige navnet på fuglen. Det er Mortimer! Wow. Hvilken karakter er lige så kedelig som en mursten? Kedelig. Mursten. Og ja, jeg har det lige på tungen. Selvfølgelig, det er Richard. Murstenen. Han er godt nok kedelig. Nå, men som jeg var ved at sige. Men han vil helt sikkert blive påvirket af Unikittys munterhed. Eller måske ikke. I hvilken Cartoon Network-serie danser de mest? Det er svært, for i Steven Universe synger de meget. En helt ny smag fra det ydre rum, man kom til vores. Også i Apple og Onion. Kæde reaktion kan gå begge veje. De finder på skøre sange om alt muligt. Og selvfølgelig også Gumball. Okay, jeg hjælper bare, du holder op med at synge. Men når det kommer til at danse, så vinder Teen Titans helt sikkert. Oh ja! Yeah! Er I klar til det her? Bam, bam! Okay, Robin, du må godt stoppe nu. Kom ud af det sammen. Hvilken karakter er altid sløret på billeder? Sløret? Selvfølgelig sker det, en karakter får sløret dele af kroppen. Lion Hill! Især Gumball, når han taber sine bukser. Men hvis vi taler om, at hele kroppen er sløret, så må den naturligvis være... Nå, hej gutter. Den store Charlie i Vi Bare Bjørne. Ja, venner, det er virkelig sært. Det ser altid ud, som om han bevæger sig. Ret sløret. Han er vist bare god. Jeg tror, det er, fordi han er kamera sky. Smil lige, Marker. Sidste spørgsmål. I serierne er der mange videospil. Spil med knappe stadig. Hvilken er din favorit? Tja, alle faktisk undtagen det der mærkelige app, Richard kommenterer på. Hey, jeg fik en ny highscore. Ja, hvad er der med den lommeregner? Okay, så jeg vælger det super fede spil fra Unikitty i episoden Zonen. Jeg elsker at se dem sådan der. Helt pixeleret. Pokedal, du er blevet pixeleret. Du er pixeleret. Åh, nej. Jeg har det, som jeg plejer. Okay, vi kan bekræfte, at mursten Richard er totalt kedelig. Okay, jeg er overbevist. Okay, venner, så testen faktisk fuldført. Lad os se, hvad den siger, jeg er. Wow, det er så fedt. Den siger, jeg er den største Cartoon Network-fan. Jeg er vores største fan, mand. Jeg er så spændt, og det går helt ondt i ansigtet. Wow, fej. Ja, det vidste jeg på en måde godt inden. Men det er jo altid rart at se de fedeste øjeblikke i serierne. Det var en rigtig god blok. På gensyn, tegnefilmstosser. Vi ses snart. Like og subscribe, klik på like og subscribe. Bare klik på like og subscribe. Klik på like og subscribe. Bare klik på like og subscribe, ikke?